Hej, velkommen til dagbog dag 14, søndag den 24. marts. Det blev til 23,68 km på 8 timer og 20 minutter. Og nu er solen på vej ned, men det er blevet koldt nu. Det er de der, ja, jeg kan ikke helt præcis sige det, men 15-20 stykker. Så det er også derfor, jeg har uge på, jeg har store handsker på, når jeg går rundt og jakken. Lige nu hænger soveposen og inderposen lige ude og lufter. Ikke at det har det store behov, men nogle gange er det bare lige godt at få noget luft i, og jeg er sikker på, at fugten kommer ud ved at frystørre det, inden det kommer ind og ligger igen. Ellers så har det været en rigtig god dag igen. Jeg har været mere overskyet, så det har ikke været sådan ren sol, men stadigvæk flot og meget varieret terræn. Nu kan I se, nu ligger jeg i sådan noget spredt birkeskov igen. Så jeg har været op over sletterne og ned igennem slugter og derudad. Det blev en lille smule blødere i sneen, bare en lille smule. Så det er jeg lidt spændt på, om det bliver mere og mere tiltagende, at jeg kommer ind i et nyt område, eller det er bare fordi, jeg er nede ved træerne nu. Så når jeg kommer lidt op igen, om det så bliver anderledes, når jeg siger ned. Jeg er i ca. 370 meters højde lige nu, så det er jo egentlig meget fint. Men jeg tror her til sidst, at jeg så en jav. Jeg er meget i tvivl, det var langt væk. Men der løb en mørk skikkelse næsten uden ben henover, der stoppede op og kiggede på mig og havde meget, meget travlt med at komme væk. Og jeg stod og kiggede på den længe. Men jeg vil jo ikke påstå det, men jeg tror, det er en jav. I hvert fald uanset hvad, så var det i hvert fald spændende at stå og kigge på. Og så er der selvfølgelig været renerne med og ryberne. Jeg så ikke ravnen i dag, så noget nyt er der. Men skal vi ikke lige hoppe lidt tilbage til dagen? Det var de første 2 timer. Solen er det op bag skyerne, så det er ikke dårligt sigt i dag. Heller ikke god. Og det er sådan en stor hvid ørken, jeg går i. Jeg går op igennem sådan nogle store... Det er jo ikke ellejer, fordi der er jo ikke vand her, men det er deltaer, som har været her i... Altså siden der var endnu mere is. Så jeg kører op, og så er ligesom op til den næste sø, knækker af, følger de her vandløb. Og det gør bare, at jeg går i sådan nogle gruder, og det er bare hvidt. Og så er der selvfølgelig renerne. Jeg mødte en stor flok, der var på vandring. Og der kommer nok 50-60 rener på den her lange række. Det er jo fantastisk. Men de siger til mere sol senere. Jeg synes også, der er mere blå himmel nu, så nu må vi se. Men jeg står og kniver øjnene sammen, så jeg vil videre. De første 4 timer, så skal der ædes havregryn igen. Det er stadigvæk fint vejr, uden sådan en decideret sol, men der er sådan en kølig vind fra øst. Så det gælder lige om at pakke sig ind. Altså, i dag er det ikke uden handsker, fordi så dør fingrene. Jeg tror, det er minus 15-18 stykker i dag. Men det skulle være meget koldere, så det blev det ikke. Men dejligt. Dagens emne, det skal være valg af sovepose. Nu har jeg lige lagt soveposen ned på pulten her med inderposen, men den kommer jeg tilbage til. Generelt med valg af sovepose, så får man jo også, hvad man betaler for. Så de store, dyre dunsoveposer, som jeg primært bruger, jamen der får man jo luksus. Der er sket rigtig meget igennem årene med dun. Da jeg startede med dun, der var det noget lort. Det klappede sammen, det kunne ikke klare fugten. Nu er dunene behandlet, og den her sovepose, der ligger hernede, der er stoffet vandtæt. Så der sker rigtig meget. Jeg vælger jo dun, fordi jeg gerne vil have nogle letvægtsoveposer. Man kan også få fiber billigere, eller primær loft og andre ting. Så jeg synes egentlig, at man skal starte der, hvor man er. Er man ikke så tit på tur, eller kører mest til shelter, jamen så køb da en billigere sovepose. Skal man ud og vandre langt, jamen så gør kilo noget. Og sådan en som mig, som lever i det, jamen der er det jo helt andre valg. Men hvis du går ind i linket under valg af sovepose, der har jeg lavet en lang video. Og især et langt indlæg, hvor at jeg beskriver meget mere ned med de forskellige materialer. Og så er det jo også sådan, at hvis du nu er en person, der tager primært på tur om sommeren og tidlig efterår, og så vil ud på vintertur i Danmark, så kan man jo bare tage en ekstra sovepose, og få en ekstra stor sovepose og tage udenom, i stedet for at købe en stor sovepose og bruge det, man har, eller udvide med inderposer, som jeg har, som jeg både har i bomuld og i silke, men jeg har også de her flisposer, eller uldsposer, kan man også få til at forlænge en soveposes kuldegrader. Men det er de store ting, men skal vi ikke kigge på den, jeg har med, men det gør vi lige direkte. Ja. Har vi min inderpose, det er det, der hedder Thermolite.
Det er noget flis, men det er sindssygt varmt. Så det er altså virkelig, virkelig dejligt. Det er en, jeg har haft i mange år. Der er inde under linkene også, kan I se, hvad det er for en. Den findes, den her, den har en lynlås. Der er nogen uden lynlås. Jeg valgte den model med lynlås. Soveposen, jamen det er jo bare orientering, for I kan ikke købe den. Det er en sovepose under udvikling fra Nordisk, som kommer til at hedde Sirius, som bliver sådan en top model. Den har centersynlås, som jeg blev virkelig glad for. Det vil sige, at den ligger op i midten. Så når jeg har jo ikke haft lukket den her sovepose en eneste gang et stykke op, men ikke helt endnu. Det er simpelthen ikke koldt nok. Så har den fået en halskrav med magneter. Så der er magnetluk her. Det derovre, det er en magnet, så det siger klonk. Når man ligesom lukker den, så har den en rimelig god hætte. Og så har den også lommer indeni. Den bruger jeg ikke. Men når man ligesom lukker med centerlukken, jamen så ligger det jo opad. Det der også er, det er, at der er lynlås i siden til at åbne, til at stikke armene ud. Det har jeg jo ikke haft brug for på den måde, at jeg har jo varme i teltet, men det er jo godt at have, hvis man er på andre ture. Men det mest interessante, det er, at den er vandtæt. Altså stoffet udenfor. Og jeg har aldrig oplevet en sovepose, der bliver mindre fugtig. Så jeg har faktisk ikke sovet i min Arctic Bed, andet lige den første dag. Så kravler jeg ud af den, og så ligger jeg. Så den er jeg noget spændt på, men det er jo mere orientering. Det er jo ikke noget med valg og sovepose at gøre. Det var lidt om valg og sovepose. Inden du skriver til mig om Nordisk Sirius, der går nok et år eller to, inden den kommer. Så der må vi se. Nu er jeg er bare indvildt lige at teste den for dem og sige min mening om de ting. Så det er jo sjældent, jeg er med i sådan nogle faser, så det er jo egentlig meget sjovt. Hvordan den bliver, når den bliver færdig, det må vi se. Det var lidt om det. Nu vil jeg trække ind i varmen, fordi jeg har altså kolde fingre nu. Og tænke over, at sikke en dag og sikke en solnedgang. Og selvom det er mange timer, og jeg går derud og knokler og der, og tænker, at nogle gange må det også godt blive slut, så er det jo et fantastisk privilegium at kan være herude så lang tid. Så det vil jeg bare glæde mig over. Så kan I det godt, til vi ses igen. Hej.